Godmorgen alle sammen, velkommen til endnu en dag på vloggen. I dag der, ja, jeg ved godt, jeg har ikke nogen t-shirt på, det plejer jeg altid at have. Men som I kan se, så har jeg lige været i gang med at barbere mig. Og jeg synes lige, I skulle lov til at se, hvordan det ser ud, når man lige har haft et kæmpe fuldskæg, og man så vælger at barbere sig. Det er det ene af grundene til, at min kæreste nogle gange hader mig, fordi jeg siger, ja, skæg. Så, ja. Yeah. Jeg synes, at jeg har meget skæg, sådan når jeg er fuld skæg, men jeg synes ikke, det er så voldsomt. Indtil når jeg barberer det af, så ser det bare ud som om, at jeg er blevet klippet skaldet eller andet. Jeg synes virkelig, det er voldsomt nogle gange. Og så lavede jeg lige en fail, da jeg var i gang med det her, fordi at mig og Patte, vi skal filme juleklænder i dag forhåbentlig. Og så kommer jeg til at tænke på, vi bliver slået ud i en scene, og der har jeg vist fuld skæg. Så den ved jeg ikke lige helt. Den skal vi lige have fundet en løsning på, i hvert fald, hvis det er det. Så, men i hvert fald, godmorgen og velkommen til bloggen. Det var en lidt anderledes start, end hvad jeg plejer det her. Det er sjældent, jeg barberer mig, så ja. Så, men vi ses senere i bloggen. I må hygge jer. Hej. Hallo. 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 Hvad er det, man smider fra sig, når man har brug for det, og trækker tilbage, når man ikke længere har brug for det? I sin forhud? No. Hvad så, Martin? Hvor er I på vej hen? Det ved jeg ikke, for at være helt ærlig. Nå, okay. Det er bevægt land. Jeg ved, hvor fucking er der. Vi er ude ved fuglereservatet. Fuglereservatet? Ja. Ah. Martin, faktisk, hvor den hedder. Ja, ja. Vi skal ud og filme til vores julekalender. Det er godt rigtigt, at jeg får klippet noget i. Mhm. Det er en lille der. Må kaste vand lort i munden af. Helt så er det Martin Stuntmans first take. Sæt i gang. Okay. Godt det der. And that's how we do it on TFS. Bitches! I kan lige se, hvor langt nede der er. I don't like this anymore. Hej Martin. Kan du stå deromme? Det kan bare give en fed effekt det her, når vi går. Hvis den gad samarbejde. Tror du det er nemmere at låse den fast med... Sådan der. Hvis du har den der holder der. Jamen det skal ikke skulle stå så skævt. Jo, det giver nogle andre billeder. Vi har gaffatape. Ikke igen. Stop. Det er lige det. Nemlig. Ja. Ah, fuck me. Det er det store stativ, det her stativ og tilbrænd herude. Det selvom jeg tror, vi kunne få lavet nogle fede scener, der hvor jeg hoppede ned. Yep. Men det brain. Men der skulle vi nok have haft en tredje mand med. Se. Nu er det her vurderingssagen igen. Ej. Jeg gider ikke det her. Ja, hvorfor ikke folde det sammen endnu? Det er bare monster. Altså, vil du med op her? Det var her, hvor du gik rundt om. Ja. Det var ikke også, om ikke at lyde, hvor jeg fandt det, at jeg var at komme igennem med... That sound of my shit when I get home. Hvad er det, at de trækker den? Trækker den hvorhen? Jeg ved ikke, om de trækker den hvorhen. Ude i dit toilet. Rensningsanlægget. Der kommer den nok hen bagefter. Ja. Ej, lad mig pukke mig i røven! Jeg har ikke behov for det. Det er en udgang, ikke en indgang. Jeg tænkte bare, hvis du skal skide så meget. Jeg lige kan prøve at prøve. Jeg har nu lige presset min underbukser ind. Jeg håber ikke, kommer der brug i den. Det ved jeg ikke. Hvad? Det er han for Bamses bror. Tralalala. Lalalala.
dyrt, eller hvad? Her alle sammen, så sidder mig og Patte og redigerer, eller Patte redigerer, jeg kommer bare med input. Jeg vil ikke sige, at det er gode inputs, men jeg kommer med inputs. Det er det, der er vigtigt. Det er det, der er godt i et partnerskab. Man skal hjælpe hinanden. Med alt muligt. Så igennem det der! Så vi sidder og redigerer julekalender. Jeg siger, hvad er det, og ja, Per har Final Cut åben, og jeg sidder og ser julekalender, som vi også har lavet før. Og så sidder jeg også med manus. Ja, I tænker nok, what the fuck, men det kommer jeg jo til at se i julekalenderen. Og så tror jeg også måske, at vi får arbejdet på en lille trailer, vi skal op på et tidspunkt. Så men jeg vil bare sige, altså selvom det har regnet mega meget i dag, og det har været iskoldt, så har vi lige fået lavet nogle gode optagelser, og det var mega fedt. Så, men vi ses senere i vloggen. I må hygge jer. Hej. Jesus og Bina. Jeg popper sådan lige. Alle sammen, det var bloggen for i dag, og det var hyggeligt at besøge jer. Hardy. Hardy. Han sidder i den største pin lige nu, det kaldes Windows Update. Og der findes ikke noget værre. Så, men det var vloggen for i dag. Husk som altid at like og subscribe, og så ses vi i... morgen. Nemlig!